Der er morgensol på balkonen. Så er der en balkon herovre også, som er her. Næsthøjeste etage. Lidt støj for trin, som kommer dernede. Det er jo tæt på. Marcel har ikke flyttet helt ud nu. Jeg har fået lov til at flytte ind lidt før. Det er jo meget venligt af ham. Sofa. Pejs, som helst ikke skal bruge, men det gør nok alligevel. Muligvis bliver fjernsynet skiftet ud. Det er svært at gætte på. Og køkken. Stort, dejligt. Har sådan set det hele. Og lidt til. Mellemgangen. Så det første badeværelse. Det er så med badekar, og her er der en ældre vaskemaskine, der skulle fungere fint nok. Så er der badeværelse nummer 2. Med dusch. Yes. Det ser fint ud. Jeg håber bare, det virker. Så der er entréen. Her er der så et gæsteværelse. En sovesofa. Og så her har vi master bedroom. Også med en lille balkon. Ejeren skal lige have flyttet sine ting her. Jeg har stillet mine indtil videre. Det er sådan, når man rejser let, så har man ikke så meget bagage med. Her er der så også en lille balkon. Ikke den store udsigt, men til gengæld heller ikke så meget indsyn for andre. Jamen, velkommen til Drammensvej 53. Jeg vil lige vise, hvad er det? Hallen herude, eller opgangen. Og så set meget pænt der. Med juletræ nede i alt muligt, og så er der elevatoren lige der. Det er 5. sal, jeg er på. Ja, men velkommen til. Jeg glæder mig til at invitere, byde velkommen til dem, der kommer vejen forbi. Så bare ønsker jeg glædelig jul.